Hej, det er mig, dit 2021 nytårsforsæt. Og allerførst vil jeg lige sige, at jeg er vildt stolt og glad over, at du har valgt mig. Men så opsøgte jeg nogle af dine tidligere nytårsforsætter, du ved, bare lige for referencer. Og jeg ved ikke helt. Halløj, kan du huske mig? Altså, træne mere. Du meldte dig ind i træningscenteret, og det var så eneste gang, du var der det år. Ja, den kørte du så lige et år mere. Samme resultat. Nå ja, få en kæreste. Ja, der var lige 14 dage, hvor du ikke var ensom og single. Men ensom, single og desperat. Og ikke kønt at kigge på. Det viser sig, at det ikke er en særlig god score-replik at sige, please, det er bare fordi, det er et nytårsforsæt, jeg har. Drop mobilen. Kan du huske, det var dengang, du troede, du ville være mere nærværende. Som om, at dit liv er mere interessant end det, der foregår inde i en skærm. Og det ved vi heldigvis ikke er et problem nu. Faktisk tror jeg, du havde mere fat i noget året efter, hvor du ville gøre noget ved dit alkoholforbrug. Det var to hårde dage. Ja, så er vi her igen. Altså, træne regelmæssigt. Man kan jo sige, at det er regelmæssigt, når du træner hver januar. Vær mere positiv og bedre til at bruge pyt-knappen. Ja, du er i hvert fald ret hurtig til at sige pyt med nytårsforsættet. Det holdt jo kun ind til, at din tv-boks ikke var hurtig nok til at connecte med internettet. Der er stadig en flænge i skærmen. Forstyr på din økonomi. Altså, kræver lidt, der er en økonomi at forstyr på jo. Der gik ikke engang 12 timer, så har du brugt 600 kroner på fastfood til en person. Han havde det ikke godt. Altså, vi har snakket om det, og jeg synes bare, vi skal stoppe her. Hvis det er nogen trøst, altså, det er ikke mig, det er dig.